bare lige starte med at gøre rede for din profession. Jeg hedder Jesper Rasmussen, og jeg er administrerende direktør i KB Education og KB Business. Og der arbejder vi med at uddanne psykoterapeuter, coaches og organisationskonsulenter, og så arbejder jeg ved siden af som coach, og jeg coacher primært specialister og ledere på alle niveauer i organisationen. Yes. I Tyler Hamiltons bog The Secret Race, der kommer han med påstanden, at hemmeligheder er giftige, at de suger livet ud af dig, og at de stjæler din evne til at leve i nuet og bygge mure omkring, eller for dine venner og familie. Altså, hvilke psykosociale konsekvenser mener du, at doping kan have? Jamen, jeg tror, han er ret. Altså, man kan nærmest betragte det som sådan en slags kronisk stresstilstand, hvor han hele tiden, altså enhver, der er dopet, hele tiden skal gå rundt og passe på, hvad man må sige, og hvad man ikke må sige, og fortige, altså alle mulige ting, vigtige ting omkring sit liv. Så jeg tror, han er ret i, at det her med, at det nærmest må være lidt ligesom at leve dobbeltliv. Og det er klart, at leve dobbeltliv, det lægger en vis afstand til nærmest ens liv. Jeg kan godt lukke alt det her YouTube ned her. Nej, ikke endnu.